December er som regel en kold måned. Det kan gamere godt lide. Det betyder nemlig, at de kan sidde indenfor og spille computer og udfordre hinanden. Det gør Mr. Fausing og Emil fra indiespil.dk hver dag i december frem til juleaften. Hej, folkens, og velkommen til Mr. Fausings YouTube-kanal. Det er mig, som er der, Mr. Fausing, og det er ham, som er der, Emil fra indiespil. Så er det tid til Whisper Challenge. Det er mig, der skal være dum. Det er dig, der skal være dum, og det er mig, der skal snakke om sæd, som jeg fandt ud af, at det snakkede om sidste gang. Men i hvert fald, jeg tager det her på, og så kan jeg køre noget, og så har vi gjort det til fem styks. Fem styks. Se, hvor mange rigtige jeg kan få. Ja. Kan du høre noget? Godt. Jeg vasker ikke tøj i sædet. Jeg vasker ikke tøj i sædet. Rigtigt. Et point. Skide godt. Der er rigtig meget lys her. Jeg har rigtig meget pys her. Mr. Fausing er grim. Mr. Fausing er grim. Mit fjernsyn ligner en Gameboy-skærm. Mit fjernsyn ligner en Gameboy-skærm. Yep. Mr. Fausing skal på Bones i aften. Mr. Fausing skal på Bones i aften. Det gør det. Du smider, du tager ting, som der passer, alle mulige. Nå, det er sny. Hvor mange rigtige fik jeg? 4. 4? Har du gættet på pys i stedet for lys? Jamen det er fordi, jeg troede, du ville sige noget perverst. Nej, det svært du. Nå. Ikke da jeg tager ned. Nå, det var jo alt den her Whisper Challenge. Jeg håber på, at I får en fantastisk god dag. Og husk nu, der er ikke ret mange dage til juleaften. Jeg glæder mig i hvert fald. Jeg glæder mig. Indtil næste gang, folkens. Hej.